Velkommen til en fucking ny video. Er du sindssyg, mand? Før, eller den første video, jeg lavede med den her gearmaskine, så kunne I kun se sædet. Så nu har jeg lige taget SuperView, så I kan se alt. Så jeg håber, at vinklen den er meget bedre. Jeg har ikke hjelm på. Jeg har GoPro'en rundt om brystet. Så jeg håber, det er okay. Jeg glemte helt at sige, hvad opsætningen på den her er. Den er helt standard. Det er bare begrænsningerne, som er blevet taget ud af udstødningen. Så det er det eneste. Og så har den 17,5 mm Deloto. Så det er det eneste. Men det kører godt. Det gør den. Jeg burde ikke køre på den her måde, som jeg gør. Men det kan også blive kedeligt for jer, hvis jeg kører som en som en pensionist. Men den skal virkelig have en tuneudstødning. Det skal den. Siger, at jeg har flyttet til et helt andet sted. Langt ude på landet. Men jeg tror, jeg flytter tilbage nu til sommer. Så hvis det her det virker nyt for jer, så er det på grund af, at jeg har flyttet. Okay, jeg har aldrig været her, så det her det er også helt nyt for mig. Der er rigtig meget is nede på gulvet, mand. Vi skal nok tage en topspeed test lidt senere hen. Måske tredje video eller et andet. Så skriv nu i kommentarfeltet, hvad tror I den render? Og så skriv lige også, hvor mange begrænsninger er der lige i sådan nogle her gearmaskiner. Og hvad kan man få dem til at rende med en tunudstødning og alle begrænsninger taget væk. Nogen, som vil have en soundcheck af den, og det får I også, selvom I kan høre den nu. Haha!
Er det ikke meget svært at bytte cylinder på gearmaskiner, mand? Når man tænker på, at den er vandkølet og sådan noget der. Jeg er bare ikke vant til sådan noget der. Jeg vil bare ønske, at den var luftkølet, mand. Den klarer offroad som ingenting, på grund af de dæk, den har. Ja, den klarer det som ingenting. Jeg vælger, hvis jeg lægger den her video op, så klipper jeg ikke i den. Det bliver helt raw. Det er lidt glat på jorden, mand. Okay, hvor fanden kan jeg lave en U-turn, mand? U-turn her. Woo! Som er standard, kan man godt mærke en okay forskel. Skriv ned i kommentaren. Jeg glæder mig bare til sommer. Nå, den skal have vejdæk på. Den kommer til at se så meget federe ud. Men de her dæk, den har på nu, det er perfekt nu til vinteren. Og jeg siger til jer, at det her, det kommer til at blive en vild projekt. Det var så alt for i dag. Håber I kunne lide den her video. Vi ses, mand.